På redaktioner landet over modtager journalister hver uge pressemeddelelser fra PR-bureauer, der forsøger at gøre blandt andet koncerter, forestillinger og andre arrangementer til nyheder. De gør en kunst ud af at vinkle historien op på noget aktuelt, eller måske for de uskyldige kunstnere til at komme med et fjollet opråb til danskerne. Men I må endelig ikke tro, at kunstnerne har andre agendaer end at promovere sig selv. Ligesom I heller ikke må tro, at det rent faktisk altid er kunstnerne, der står bag de udtalelser, der fremgår af pressemeddelelsen. I DK Syds kulturoverblik fremlægger vi gerne, hvad der står i pressemeddelelserne. Men vi læser også det, der står imellem linjerne. Når PR-bureauer forsøger at sætte PR på nyhedsagendaen, sætter nyhedsagendaen PR på røven. God aften og velkommen til denne uges udgave af kulturoverblikket PR på røven. DK Syds kulturoverblik, hvor jeg under dække af de her dejlige pressemeddelelser, kommer med alle mine rigtige holdninger til alle jeres fjollede arrangementer. Der er borgerspisning i Bolderslev på tirsdag den 28. januar fra kl. 18 i Bolderslev forsamlingshus. Jonathan Hurtig har sendt et ydmygt forslag fra Bolderslev byråd. Forslaget fremsendes for at undgå, at børnene af fattige folk i Bolderslev bliver en byrde for deres forældre og for byen, og for at gøre børnene anvendelige for byens befolkning. Jeg tror, at alle er enige om, at dette frygteligt store antal børn i Bolderslev er en kæmpe sorg, og derfor bør der findes en rimelig, billig og nem løsning for, at disse børn bliver brugbare medlemmer af kommunen. Der er både overbefolket og mangel på mad, og der kommer flere og flere børn til denne fantastiske by. Jeg har selv vendt og drejet problemstillingen i mit hoved i mange år og vejet hver mulighed nøje. Det er sandt, at et barn, der lige er blevet skudt ud i andedammen, kan klare sig i op til et år af moderens brystmælk. Og det er præcis efter barnets første år, at jeg foreslår, at i stedet for, at børnene bliver en byrde for deres forældre eller for sognet, og i stedet for, at de skal have mad og drikke resten af deres liv, så skal de selv bidrage til bespisningen og delvist til at påklæde mange tusinde medborgere i Bolderslev. Mit ydmyge forslag er, skriver Jonathan Hurtig, at børnene og måske også de ældre borgere selv skal blive til føde og deres hud til tøj. På den måde løser vi på samme tid, at Bolderslev er overbefolket og at der er for lidt mad og for lidt tøj. Det vil også reducere CO2-udslippet markant, hvis vi kan producere vores egen mad og tøj, afslutter Jonathan Hurtig. Så ja, hvis du kunne tænke dig at gøre noget godt for Bolderslev, for Danmark, for overbefolkningen og for klimaet, så er der borgerspisning i Bolderslev på tirsdag den 28. januar. God appetit. Lørdag den 25. januar og søndag den 26. januar kan du lære at hele dig selv af homøopat, kinesiolog, healer, klaverjant og autodidakt universel healer og sjælshealer, Vera Højmose. Hun har med andre ord brugt en frygtelig masse tid på at lære en masse bullshit, der ikke er nogen videnskabelig evidens for skulle virke. Lad jer endelig ikke narre titlen som registreret alternativ behandler. Det er ikke et autoriseringsstempel, og det betyder ikke, at behandlingsformene virker. Vil I godt være søde at tro på medicin og på lægevidenskaben, og ikke på, at Vera Højmose eller andre såkaldte healer eller klaverjanter kan kurere jeres sikkert ellers reelle problemer ved at fjerne den dårlige energi fra jeres sjæl ved at bygge jeres aura op. Altså prøv at høre, hvad hun skriver på sin hjemmeside. Hver gang du gennem livet har nogle dårlige eller barske oplevelser, kan sjælen finde på at trække sig lidt fra kroppen, fordi det gør for ondt at blive i kroppen. Det er en forsvarsmekanisme og meget naturligt. Det er dog ikke hensigtsmæssigt på lang sigt. Åh nej, sjæl, du må ikke forlade min krop. Så det kunne jeg godt tænke mig at spørge Vera. Hvor lang tid går der cirka, før det er problematisk, at sjælen forlader kroppen? Og hvor lang tid tager det for sjælen at forlade kroppen helt? Forlader hele sjælen kroppen på én gang, eller sker det sådan over lang tid? Hvor tager sjælen hen, når den forlader kroppen? Skulle vi måske ikke unde sjælen at finde et federe sted at være end i vores kroppe, hvis den ikke synes, det er så fedt at være? Du tænker kun på dig selv, Vera. Det er meget egoistisk af dig at tvinge sjælen til at være i din krop, når den nu tydeligvis hellere vil være et andet sted. Og skal vi måske lige opfriske, hvad autodidakt betyder? Autodidakt betyder, at Vera selv har lært at hele din sjæl.
Der er altså ikke nogen eksamen, hvor der har stået en censor og en underviser og godkendt, at Vera rent faktisk har healet en sjæl. Hun har bare besluttet, at hey, det der med at heale en sjæl, det kan jeg sgu da godt finde ud af. Nå, der er selvhealing i weekenden med Vera Højmose i Broager. Og når jeg sjælen findes forresten ikke. Lad os gå videre med en lille matematisk gåde. Hvis Joey Moe har tjent 1 million og grædt en tåre for hver 1 krone, hvor mange tårer har Joey Moe så grædt? Ja, Joey Moe har tjent 1 million og grædt en tåre for hver 1 krone. Joey Moe har fået sit drømmejob, men nu drømmer Joey Moe om at sige op. Og hey Joey, hvis du har tjent 1 million, så er du i en langt bedre position end langt størstedelen af danskere, der også drømmer om at sige op fra deres skodjobs, men måske ikke har den fornødne kapital til at tage den beslutning. Ja, jeg vil faktisk gå så langt som at sige, at du roligt kan sige op og gå og hygge dig i hvert fald et pænt stykke tid. Og du behøver faktisk ikke engang sige op, du kan bare stoppe med at synge. Nå, den evige pretty boys-bad boy og poetiske troubadour, Joey Moe, fortsætter sin klagesang således. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag sidder jeg alene og mangler det, jeg ikke købe for penge. Dit hjerte. Åh, åh, åh. Dit hjerte. Åh, åh, åh. Ja, Joey, du kan jo bare ringe eller skrive, hvis du har brug for en tekstforfatter, men på den anden side, så går det egentlig meget godt for dig og dine 7 cifre på kontoen. Ja, Joey Moe gæster Rise Kirke i Røde Kro på sin akustiske turné, hvor han gerne vil tjene en masse flere penge selv, og derfor har valgt at skære ned på det store backingband, så han kan få, så de ikke behøver at få nogen løn. Koncerten fandt sted i Rise Kirke i Røde Kro i aften kl. 20. I Middelfart kan du i morgen komme og møde vores klimaminister Dan Jørgensen, der vil komme og fortælle om alt det gode, Socialdemokraterne gør for den grønne omstilling. Eller i hvert fald alt det, de indtil videre har snakket om, at de vil gøre. Hvis tiden tillader det, er der mulighed for både spørgsmål og debat, men det afhænger jo i virkeligheden nok mere af, om der kommer kritiske journalister, end det handler om tiden. Hvis det dog alligevel bliver aktuelt at kunne stille Dan Jørgensen nogle spørgsmål, så må vi meget gerne spørge Dan Jørgensen, om han her 6 år senere føler, han har fået valuta for pengene for den afstemning, han satte i værk, da han var fødevareminister i 2014. Afstemningen gik som bekendt på, hvad der skulle være Danmarks nationalret, og valget faldt på stegt flæsk med persillesovs og kostede danskerne 1.200.000 skattekroner. Du kan også spørge ham, om han synes, de 940.000 kroner, han brugte af danskernes skattepenge på de 3 madråd, har været pengene værd. Du kan sikkert sagtens huske de 3 banebrydende madråd fra den tidligere fødevareminister og nuværende klimaminister, men jeg gentager dem lige alligevel for en god ordens skyld. 1. Lær at lave mad. 2. Brug råvarer. 3. Spis sammen med andre. Hvis I får mulighed for det, så foreslog gerne Dan Jørgensen, at han nu som klimaminister, i stedet for at bruge 1 million af danskernes skattekroner på 3 klimaråd, bare kan tage de her 3. Lær at genbruge. Køb lokalt. Stop med at flyve. Ja, de var gratis, Dan. Så kan det være, at det alligevel får råd til, at Arne han kan komme på pension. Sidst må jeg gerne spørge Dan Jørgensen, om det er tilfældigt, at det forsvandt fra hans Wikipedia-side, at han har skrevet en Ph.D. ganske kort tid efter, at han fandt sammen med Berlingskes litteraturanmelder Katrine Dias, der offentlig havde sagt, at hendes ideelle mand har skrevet en Ph.D. Ja, måske kunne I endda spørge Dan Jørgensen, om han rent faktisk har skrevet den her Ph.D. Dan Jørgensen gæster forsamlingshuset i Østergade i Middelfart i morgen, lørdag den 25. januar fra kl. 10 om formiddagen. Det var det for nu. God weekend i det sønderjyske. Og husk at dislike.